Hvis du tænker billig bil, når du tænker Kia, så er du et eller andet sted på ret spor, fordi de ligger lige i underkanten af, hvad konkurrenterne de starter på. En Kia Ceed stationcar, den starter på lige under 200.000 for en benzinmotor med det mest basale udstyr, det allermest basale udstyr. Denne her, det er topmodellen GT Line med alt udstyret og den store dieselmotor med 136 heste. Det er med at vælge en topmodel med alt udstyret, uanset om du vælger en benzinmotor eller en dieselmotor, en stor eller en lille for den sags skyld. Det er jo rigtig vigtigt for campister, fordi vi kører enormt mange kilometer ad gangen, og så er komfortudstyret rigtig vigtigt. Vi vil have klimaanlæg, og vi vil have varme sæderne, og vi vil have et ordentligt støjniveau, vi vil have et godt lydudstyr, og vi vil have GPS, og vi kan blive ved. Derfor så er det faktisk interessant, at der kun er 100.000 kroners forskel på den allermest basale Kia Ceed stationcar med den allermindste motor til denne her topmodel med 1,6 liters dieselmotor, som oven i købet kører næsten 24 km på literen med automatgear. Kia Ceed, den har aldrig været større, end den er nu. Du kan se, at den har en meget, meget lang akselafstand, som giver en dejligt dynamisk og stabil kørestil, specielt ved høje hastigheder, og specielt når man har campingvogn på. Det betyder, at du har fået en større kabine, der er bedre plads på bagsædet, og der er meget, meget større bagageplads. Du har næsten 600 liter i bagagerummet alene, og hvis du lægger bagsæderne ned, så har du 1.642 liter til rådighed, hvis du skal en tur på genbrugsstation i weekenden. Det er ikke så vigtigt for os. Vi lægger vores bagage ind i campingvognen, men det siger lidt om, hvor stor sådan en lille mellemklasse som Kia Ceed den er blevet. Det er det, der svarer til en lille golfklasse, og efterhånden, synes jeg, er det blevet til en rigtig stor konkurrent til de større mellemklasser, de klassiske firmabiler, fordi de er så effektive, og de er godt indrettet. Altså, indretningsarkitekten har virkelig været på sparekursus, og alting hænger bare så godt sammen, så du får en meget bedre køreoplevelse, end du gør i de her store færger efterhånden. Så den lille mellemklasse i dag, det er det bedste alternativ, hvis du skal have masser af bil for pengene i dag. Alle, der engang har drømt om at eje en Mercedes med en stor lækker dieselmotor og har købt en brugt taxa med automatgear fra 80'erne, ved, at det ikke er en fed idé at koble en campingvogn efter sådan en. Det er automatgearkasser, som bare skal have lang tid til at tænke sig om. Og derfor så er der rigtig, rigtig mange campister, som er tilbageholdende med at købe en bil med automatgear, fordi man vil gerne have lidt styr på tingene. Sådan har jeg det egentlig også selv. Så jeg var sådan lidt spændt på, hvordan den vil virke med Kias dobbeltkoblingsgearkasse. Fordi dobbeltkobling er jo i princippet en manuel gearkasse, som er automatisk skiftet. Derfor så griber den bedre ind og er lidt mere konsekvent. Men det, der er fedt ved den her DCT-gearkasse, som Kia kalder den, det er, at den er lynhurtig. Så du sidder ikke og venter på, at den skal finde det rigtige gear. Omvendt så har den en lille smule svært ved at respektere dieselmotorens høje drejningsmoment, fordi der er masser af kræfter til, at den sagtens skal holde et højt gear, for eksempel op ad en stigning på motorvejen, eller som her, hvor vi kører op og ned af de sjællandske bakker. Men den kan godt have en tendens til at være lidt hysterisk med at skifte op og ned. Og så skal du bare være hård ved den, og så skubber du gearstangen over til højre, så er den over i manuel indstilling, hvor du selv kan skifte op og ned. Og du behøver ikke at bruge det til at skifte op og ned hele tiden. Bare brug det til at låse, når du kører på motorvejen og synes, her der bliver jeg sgu i 6. for eksempel. Og så bliver den i 6. Der er 7 trin i gearkassen, og det er super fint, når du kører 110 eller 130 uden campingvogn, men når det går op ad bakke, så skal du lige ned i 6. eller 5. Kia Ceed har, hvis du spørger mig, alle dage været en okay campingtrækker. Den sidste generation her, den har virkelig fået styr på tingene. Den føles som en rigtig moderne bil, og det har Kia Ceed altså ikke alle dage gjort. Man kan så sige, at de har også lavet en, der hedder Kia Sportage, som er en meget højere langbenet SUV, som er decideret ubehagelig at køre med en campingvogn efter.
Men når vi kommer lidt ned på jorden med Kia Ceed, så er vi i en helt anden verden, end vi er med Kia Sportage. Den er så meget mere stabil, og man har meget mere lyst til at køre en lang tur med en campingvogn efter den. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er Ceed, i hvert fald i de veludstyrede versioner, og muligvis også med en benzinmotor, faktisk nogle af de biler, som jeg synes er allermest for pengene. Den er rigtig, rigtig rar at køre uden campingvogn med dobbeltkoblingsgearkasse. Med campingvogn, der er den overraskende stabil og en betryggende trækker. Og når du lige lærer det der lille trick med at låse den i gearne på motorvejen, og når det er lidt bakket, så synes jeg faktisk, det er noget af det bedste til pengene.